Velkommen til Fjerdes Køkken, episode 4 med tequila. I dag skal vi lave nem mad. Vi skal lave mexikansk mad. Mexicano. Derfor har vi købt sådan noget her. Der er helt tarmæs og taco chips og rød peber. Igen. Og en agurk den her gang også. Og noget kød. Og salat. Og det der, det forstår jeg ikke, hvorfor vi købte den, det er bare lidt hulsende. Så vi købte noget jalapenos. Og ekstra hot spicy nu. Og nice. Og så skal vi lave mexikansk mad. Så er vi ved at være klar til at skulle lave mad. Og hvad vi kan se her, det er simpelthen bare, at vi skal lave noget kød her. Det skal strejse tequila, og så skal der puttes noget krydderi i, eller der følger med i kosen. Og ellers så skal vi bare skåre noget salat ud, og noget gurk ud, noget tern, og det her i nogle små stykker. Så skal vi bare tænde ovnen, og så skal det her ind og blive noget varmt. Det skal fandme blive varmt. Lad os lige se, hvad det gemmer ind i den her. Ui. Små 8 tortilla. Og noget, det var fajita cooking sauce. Og noget fajita sesame mix. Fjeders egen pose, det er mig, der producerer. Så er vi klar. Så, vi har fået skåret vores salat her. Og rød peber, og agurk, nogle små søde tern og stamme og skiver. Så er vi ved at koge og stege vores kød herovre. Og det bliver fandme fint. Så skal vi lige have vores, det her fajita. Og her. Så er det helt kommet op på denne her. Det er lige det eneste, vi kan få fingre i. Det kan jeg tænke mig op. Således. Og normalvis så putter man jo en deciliter vand i. Men det gør vi ikke. Vi putter tequila i stedet for. Så det skal nok komme til at smage meget spændende. Vi har nu hentet vores fajita mix i. Og det har stået og stegt lidt. Så vil vi gerne have noget tequila i nu. Det kommer der. Det bliver spændende. Jeg tror, det kommer til at smage meget godt. Åh, det lugter shots, det gør det. Det lugter min bytur i går. Det er tømmermænds spise, det her. Det er godt, at vi lige skal skrue ned på 3 her, så det lige kan stå og syde og boble lidt i bad. Så, kødet der er nu næsten færdigt. Og så skal vi bare smide de her sjove ting ind i ovnen. Det er det bare her. Den er også lidt tæmt nu, og den er på 200 grader. Så. Vi er der bare her. Men så har vi bare det med tilbage. De skal laves i mikrobølgeovn. Verdens største mikrobølgeovn. Måske. Og så er vi klar til at spise bagefter. Så skal vi til at smage på det. Her har vi lidt af hverdag. Folk kender det. Det er en succes. Men vores tequila-stegte kød her. Det bliver sgu lidt af. Det bliver noget spændende noget. Skål. Det er dejligt.